Hej alle, hvem der spiller i Ry. Vi håber, Lars og jeg, at I har det godt derhjemme. Vi kan selvfølgelig ikke have, at I går hjemme og keder jer, så derfor har vi lavet et sjovt træningsprogram, så I kan komme i god badmintonform. Nu skal vi til at lave noget med vores catcher, så vi skal lige hurtigt repetere, hvordan man holder på catcheren. Så gør vi sådan her. Der kommer en catcher her, og så siger vi goddag til den, sådan her. Og så ser vi, at den her, som vi tit siger, den skal gå ned lige her mellem tommelfinger og pegefinger. Så skal vi have noget styrketræning nu, så vi kan få nogle store overarm og nogle gode skinker, så vi kommer ned i benene. Vi starter med nogle benløft. Tak fordi I trænede med.
vi håber på at se jer igen, når karantænen er over og alt det her virus der ude af verden. Husk at passe på hinanden og at blive derhjemme. Thank you.